Hej og velkommen til AKL. Mit navn er Anders Christensen, og ved siden af mig min kollega Lars Clausen. Jeg vil gerne have lov at vise jer en lille film. Vi er et elinstallationsvirksomhed på Fyn med hovedsæde i Glamsbjerg og afdelinger i Ringe og Faaborg. Og sammen med vores 45-50 gode montører servicerer vi hver dag vores kunder fordelt på Fyn. Vi er kundens foretrukne samarbejdspartner til deres tekniske opgaver. Vi servicerer vores kunder professionelt og effektivt. Ligeledes løser vi opgaverne i samarbejdet med kunden for at opnå det bedste resultat for kunden. Vi har et stort standardsortiment på lager til omgående levering i nødsituationer, og vores dygtige montør er veluddannet og hjælper kunden sikkert videre med deres opgaver. Vores kunder ved, at vi er pålidelige, og vi overholder vores aftaler. Derfor er vi mange steder den foretrukne samarbejdspartner i forbindelse med el- og tekniske løsninger. Både de små og de store komplekse løsninger. Vi projekterer, udarbejder og udfører komplette elprojekter i forbindelse med fag-, hoved- og totalentrepriser. Det betyder, at der er forskel for vores kunder, som til projekt- og udførselsfasen kun behøver én samarbejdspartner til løsning af den eltekniske løsning. Vi er KNX-certificeret og har stor erfaring med intelligente og individuelle bygningsinstallationer, der helt ned på brugerniveau giver kunden en energisparende og brugervenlig løsning af nuværende og fremtidens energirigtige løsninger. Vi er KSO-certificeret inden for solceller og mindre vindmøller og er altid på forkant med udviklingen af de energirigtige løsninger.